programmet præsenteres af Odense. Ole Fogh, I spiller 0-0 i dag mod Lyngby. Hvordan ser du kampen? Jamen, jeg ser kampen som en kamp, hvor vi fra første fløjt tager styringen og kommer ud med rigtig godt udtryk, energi, spiller afklaret og direkte, får skabt en del chancer i første alder. Vi er farlige på standardsituationer. Vi spiller dybt og udfordrer Lyngby på deres svagheder, synes jeg. Men det mangler lidt skarphed, og det har vi som sådan oplevet tidligere i sæsonen. Anden halvleg er egentlig lidt anderledes, i og med at Lyngby de trækker sig lidt tilbage og giver også lov at have bolden. Men stadigvæk får vi den største chance indtil Eriksen så bliver vist ud. Og der har jeg det sådan, at når vi kæmper med 10 mod 11, plus en Joni, som næsten ikke kunne løbe, havde fået slag på knæet, Marvin, Nikolaj, Markus og Brun, meget offensive spillere ind på holdet, så synes jeg egentlig, at vi klarer det fint og skal være tilfredse med at respektere det point, vi trækker ud af kampen. Okay, så to forskellige halvleje, men hvor vi kan være tilfredse med kampens resultat? Ja, men det som er vigtigt for mig, som jeg har sagt så mange gange, det er det udtryk, vi kommer med, og hvordan vi sådan energimæssigt viser os frem. Og det er jo klart, at man kan sige, at vi skulle have scoret. Det kan man godt vælge at sige, men vi kunne godt. Og vi bliver nødt til at holde fast i de ting, vi gør godt. Og så hele tiden at forsøge at forbedre de andre ting. Blandt andet kvaliteten i afslutningerne. Vi havde 2-1 i Aarhus i sidste weekend. Og vi ved godt, at vi kan score mål. Og det skal vi arbejde med. Vi skal også arbejde med noget i vores defensiv, men et kampforløb, det er jo altid spændende, fordi vi kender jo ikke manuskriptet. Og når man så på bagkant af kampen ser den kæmpe chance Lyngby får, der synes jeg, ja, at vi skal stille os tilfreds med point. Men klart stille krav til os selv, at vi skal jagte i alle kampe de tre point. Programmet blev præsenteret af Odset.